Der bliver to typer konsekvenser. Den ene type er dem, der retter sig direkte mod Fødevarestyrelsen. Den ansvarlige medarbejder, beredskabschefen, får frataget sit ansvarsområde, altså ikke længere beredskabschef for området. Dertil kommer, at vi får strammet op på procedurerne, således at der i fremtiden vil blive informeret op i systemet, når den slags ting sker. Den anden type konsekvenser er, at vi som et udtryk for, hvor alvorligt den her situation selvfølgelig skal tages, altså med så stort et udbrud, helt generelt vil indføre flere myndighedskontroller, og at vi vil lave en kritisk gennemgang af hele området. Er der metoder, man kan bruge fra ind- og udland, som kan sikre, at vi er bedre rustet i fremtiden til at modstå den her form for bakterieudbrud? Det gik altså omkring en måned, før man fik lukket virksomheden, hvor smittekilden altså kom fra. Kunne man have undgået dødsfald, hvis Fødevarestyrelsen havde grebet ind noget før? Det kan vi desværre ikke sige. Der er en meget lang inkubationstid på den her form for smitte. Det vil sige, det er meget svært at sige præcis, hvad der ville være sket, hvis man tidligere var gået ind. Det er sådan, at når man bliver smittet med den her slags bakterier, så går det ret lang tid, inden man kan se det. Og det er svært at sige præcis, hvornår. Men det, der er klart, det er, at risikoen ville have været mindre, hvis man den pågældende dato havde reageret og var gået ud og taget direkte prøver ud på virksomheden. Og det er også derfor, det får de konsekvenser, det får nu. Altså, at den ansvarlige medarbejder ikke længere har det ansvarsområde, og at der bliver strammet op på procedurerne, sådan at der, når der er konstateret så farlige udbrud, og man har dødsfald, ja, så vil der blive informeret op i systemet. Det skulle have været gjort.